Og der er bare så mange steder, hvor SPD fører og har fået medaljer og en masse. Gymnaster kommer vandrende hen over Rotterdamtrimlerne og flyver op i himlen, og til sidst på måtten står. Vi vil gerne byde velkommen her til en rigtig dejlig sommerdag nede ved Torvcenteret. 10 af CVO-pigerne og drengenes gymnaster stiller op for nu og skal slå verdensrekorden i saltoer. De skal op og slå den gamle rekord, som hidtil er på 4.700 saltoer. For at det kan lade sig gøre, så skal de altså springe i en time, og der skal bare være drøn på. Skal vi hjælpe dem på vej? Værsgo. Uret er startet. Og nu er det ikke bare nok, at man kan lave en enkelt salto. Faktisk skal hver gymnast igennem 500 saltoer, hvis vi skal op og nærme os den gamle rekord. Det går hårdt for sig, og det er vigtigt, at gymnasterne kommer ind i en god rytme. Det ser godt ud, og for at holde kadencen, så er det ikke nok at lave en salto i sekundet. Så er vi kun oppe på 3600. Der skal laves op mod 15 saltoer for hver 10 sekunder, der går. Ellers er rekorden ikke nået. Vi har nået det første minut, der er kun 59 minutter tilbage. Det ser godt ud, vi er oppe på de 59 minutter, der er kun 1 minut tilbage. Det ser rigtig godt ud. Rekorden er inden for rækkevidde. Hvad så, Peter? Skal du snart ud af hans lægmuskler? Der er ikke plads til en stor bræk ud i siden. Vi skal videre. Der er et halvt minut tilbage, så skal vi holde kadencen. Vi er oppe på 91 saltoer i minuttet. Vi skal virkelig hjælpes på vej nu. Der er 15 sekunder tilbage. 10 sekunder. Så er det nu, der skal blive tættere sammen. Ja, tak. Vi skal have en holdbillede. Kom. Den gamle rekord er stukket. Se, hvor pigerne og drengene har lavet 4.976 saltoer. Skal I klar mere? Vi skal da ned og stikke den rekord ned i Flensborg. Afsted med os. Vi har lige en time foran os. Værsgo. Vi kan nu mærke, hvordan tyskernes pølser varmer over fra det ene hjørne. Stanken nærmer sig ind, og vi er klar til at starte på den næste time 2 år senere. Værsgo. Se, hvor pigerne og drengene er i gang. Endnu bedre end sidste glat. Det er 2 år siden rekorden blev stukket. Men tempoet er højere, kadencen er højere, pulsen når sjældent ned under 190 slag i minuttet. Der er et halvt minut tilbage, og allerede nu har gymnasterne sprunget over 5.000 saltoer. Den nye rekord er i hus, men hvor meget bliver forøgelsen? Med cigaren ned i hjørnet til at slukke den røg. Der er 10 sekunder tilbage. Skal vi give tyskerne, hvad de kommer for? 5, 4, 3, 2, 1. Boom! Ja, endnu rekord er stukket. Holdbilledet. Vi skal jo have noget til Guinness rekordbogen.
5.322 saltoer. Ikke dårligt, ikke dårligt. Men drenge, jeg har hørt deroppe i Nykøbing Mors, der mangler nogen til at lave nogle saltoer. I Nykøbing Mors. Er I friske på en time mere? Ja, så fyrer vi den en gang mere. Nykøbing Mors. Spændingen stiger. Indtil videre er rekorden blevet stukket 2 gange. Sidste gang med 350 saltoer ekstra. Der skal virkelig pumpes. Vi skal have pulsen op. Tempoet skal op. Og der skal op og lave 17 saltoer for hver 10 sekunder, der går. Vi har en time, og vi følger nu intens den sidste minut i Nykøbing Mors. Værsgo. Det er virkelig nu, der trækkes tempoet. Kom så. Og tempoet er højt. Tempoet er højt. 1,4 salto i sekundet. Og der er et halvt minut tilbage. Så skal vi have noget på ud tilskuerne. Kom så! Og så hjælper vi med nedtællingen. Der er 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vi skal da have et højt billede mere. Rekorden er blevet stukket, og virkelig lammetæve denne gang. 5.652 saltoer er der blevet til. Det er 550 saltoer per mand i løbet af en time, samtidig med, at distancen man løber, den svarer til 7-8 kilometer. Skal vi give dem en hånd, og så siger vi tak for det fra Nykøbing Mors.